Målmand, Tungelundskolen, Liv. Ja. Fantastisk kamp i dag. Hvordan så du kampen? Jeg var meget nervøs i starten, men altså, jeg synes, vi klarede det okay godt. Men ja. Ja. Og du havde nogle fantastiske afgørende redninger i dag. Tak. Hvordan er det så, at målmanden står derinde, og så bare se de her bolde, der bare kommer, og så... Kan du prøve at sætte os lidt ind i, fordi jeg er jo ikke målmand, så hvordan er det? Altså, det er sådan, men på en måde, der kan man ligesom se, hvor bolden skal hen, når man ser den komme. Og så ligesom, ja, jeg ved ikke, altså nogen har desværre noget lyser i øjnene på en, men jeg har det på en anden måde. Jeg synes, det er lidt nemmere. Okay, fedt. Nu er det så kredsfinalen næste gang. Og det bliver enten mod Kællerup eller Stjernevejskolen. Hvordan tror du, det kommer til at gå? Jeg tror faktisk godt, at vi kunne have en chance, men alligevel, så tror jeg, vi alle sammen vi bliver lidt nervøse. Og jeg tror faktisk, at det bliver meget svært. Liv, du skal have held og lykke med på vejen. Tak. Dit holds bedste i dag. Tak for det. Tak.